heulen, mein. Ich verleihe Film, Uhr von meinem YouTube, mit dem Samen, neue Verzüge, og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid. Og det er bare så I ved. Så nu ved I også det. Til i alt det der snavs. Ja, men nu skal vi arbejde, ikke? Når man arbejder, så kommer man, så bliver man lidt beskidt. Du skal have tæpper og alt muligt. Det gider ikke. Ja, her er nogle skruer. Tak. Så den her.